Zebramødet, det er din lejlighed til at møde frem og fortælle kommunen, hvad du ønsker at gøre ved området. Det, som vi drømmer om i landsbyrådet, det er for eksempel her på Killeengen, hvor vi står, at vi kunne forestille os at lave et hundeluftområde. Og nede den anden ende mod Stor Valby, der kunne man måske få noget naturpleje, som man med tiden kunne få de orkideer igen, som der efter sigende har været engang. Over på den anden side af området langs skolestien drømmer vi om at få noget udendørs fitness, sådan at man kan fra Stor Valby til ned til hallen måske kan møde en 2, 3, 4 stationer, hvor man kan arbejde lidt med nogle andre muskler, end når man bare løber. Mød op i Gunsø Lillehallen den 24. maj kl. 18 til 21.